Hej YouTube, velkommen til en ny video. Den gang skal vi reagere til endnu en filmtrailer, går jeg ud fra. Det er nemlig Wicked officiel trailer. Så som I kunne se, så var det Wicked Witch, der får en film denne gang fra... hvad fanden er det nu, den hedder? Den der grønne heks fra... Ikke Alice in Wonderland, jeg er ret sikker på, at det ikke er derfra. Det kan jeg ikke huske, men I ved nok godt, hvad jeg mener. Så hun har åbenbart fået sig sin egen film, en moderne en af slagsen, så det skal nok blive interessant i hvert fald. Jeg har i hvert fald kun set clips og så videre fra den film af. Specielt den der kendte en der med, at hun siger, at hun smelter, fordi hun har fået vand på sig, eller hvad man skal sige. Men ja. Og så er der vist også noget med, at hun har sådan nogle specielle aber, som har givet mange børn om mareridt, da de så filmen første gang. Så jeg ved ikke, om de kommer til at have en play her, men jeg kan godt forestille mig, at det var en form for en origin story omkring den her Wicked Witch. Det ville også måske give mening, hvor den bare hedder Wicked, fordi jeg søgte jo bare på Wicked Witch og håbede på, at den dukkede op, og det gjorde den så heldigvis, for jeg var ret sikker på, at det var noget med det at gøre. Så, men igen, det skal nok blive interessant. Ja, det virker til, at det er en film, ellers er det, jeg er ret sikker på, at de ville have skrevet, du ved, serious dernede, så. Og den er rimelig lang i forhold til, hvad en trailer er. Jeg kunne i hvert fald se på nogle af kommentarerne, inden jeg gik i gang med at optage, at der er nogen, der lige bokker sig lidt over, at de måske viser for meget. Men igen, for meget en stor, for mange plot twists og sådan nogle ting, kan du egentlig putte i sådan en film her. Det er jo ikke til at, det er jo ikke til at vide jo, fordi at, det er jo, jeg ved ikke helt for meget sådan, sådan mindblown ting, du kan gøre med i den her karakter. Men i hvert fald, jeg tænker i hvert fald bare, at vi skal prøve at give det en chance i hvert fald. Fordi, why the fuck not, ikke? Så jeg tror lige, vi siger skål i iste, og så går I sådan set i gang. Sådan der. Let's go. Are people born wicked? Or do they have wickedness thrust upon them? Spændende simpelthen de der anden film ting bliver appareret op til. Oh. Yeah. Welcome new students to Shiz University, Miss Elphaba. You can room with Miss Galinda. Oh, popular. Oh. I know about popular. Oh, I saved you some space, by the way. Do you really think this is fair? I do not. I was promised a private suite. But thanks for asking. La, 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 la. Please, everyone take your seats. In today's Oz, a real sorcerer who possesses true magic has become all too rare. Absolutely remarkable. That was you who made all that happen. How did you do it? I don't know. I've never known. You, come with me. Of course. Not you. You. You're the one the wizard has been waiting for. Galinda? You! I know. It's my granny's. I'd give it away, but I don't hate anyone that much. Hey. You should join us tonight. And don't tell me you have nothing to wear. Because you could wear this. Something has changed within me. She doesn't give a twink what anyone thinks. Something is not the same. Of course she does. She just pretends not to. The wonderful Wizard of Oz. Wizard of Oz to the Emerald City. Come with me. What? To meet the wizard. Why couldn't possibly? This is your moment. I'm coming. Okay. I am Oz the Great and Terrible. Something bad is happening in Oz. The best way to bring folks together is to give them a real good enemy. You have no real power. That's why I need you. Don't let
Let her get away, this wicked witch. Oh, if you can't find me, let her wish in the sky. Don't be afraid. I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me. Thanksgiving, ja, det er jo så, hvad, i november engang. Meget interessant. Ikke lige helt den origin, som jeg forventede, men det virker som om, det går lidt den retning med... hvad hun hedder, hende der med Lucifer. Som der var heksen i Sleeping Beauty, I believe. Det virker som om, det er lidt den historie. Nu har jeg ikke så set nogen af filmen, hvad jeg hører, så kunne det godt lyde sådan, det er lidt af det samme. Sådan, hun startede ikke med at være ond, men hun var bare mere misforstået, og så er det sådan lidt, ja. Og så bliver hun sådan set ond i Wizard of Oz. De nævnte så heldigvis navn, så jeg ikke kommer til at ligne helt idiot alligevel. Men i hvert fald, at, hvad kan man sige, at, nu har jeg tabt det tråd, men altså, det er sådan lidt, hvad er det, man skal sige, goddammit, det er lidt af den samme mission, hun er misforstået, og hun er ikke sådan, du ved, born evil, men hun er sådan blevet wicked, fordi hun er bare blevet misforstået, fordi folk, du ved, gør nar med hende, fordi hun har grønt hud, og det har de andre ikke. Men hun var borgen for noget sådan specielt, og det får vi så set her, og så videre. Jeg troede dog, at den der populære tøs der skulle til at blive rival, form for rival, halløj, for The Wicked Witch, og hun begynder lige så stille at have hende mere og mere. Og så bliver det sådan en form for ærkefjender, men det virkede ikke til, det virkede som om, de har fået en eller anden venskab op at køre sig. Det overrasker mig lidt, fordi det virker som om, okay, de bygger op til, nu bliver de enemies, men så bliver de gode venner i stedet for det, så kan selvfølgelig godt være, at de er sådan en lille smule enemies i filmen. Det er jo ikke til at vide. Men jeg kan i hvert fald godt se, hvorfor at nogen mener, at de måske viser lidt for meget. Det virker som om, at de godt kunne vente til måske en anden trailer i det mindste til at vise mere. Men igen, hvis filmen er rimelig lang, så kan det jo godt være, at det kunne måske sådan, du ved, top of the iceberg, de har vist. Men i hvert fald, meget interessant koncept i hvert fald. Jeg kender så ikke nogen af andre karaktererne. Jeg ved så ikke, hende der populære pige, der bliver til den der lyserøde fe, om hun er en del af Witcher Oz, jeg vil sige den første film. Det kan jo sagtens godt være, hun er med der, og selvfølgelig som voksen måske, fordi det her skal jo forestille være deres unge i dag. Så fordi de lærer magic og sådan nogle ting. Selvom der er lidt, man kan sige, der er også lidt form for Harry Potter i det, men igen, jeg ved ikke så meget om Harry Potter, det var det med, at alle mulige mærkelige ting kan være læger, for eksempel nu blev jeg vist, at var en ged, der var en læger, der skulle lære dem om en anden form for magi og så videre, og det virker også sådan meget sådan derhen af, men igen, det er jo nok ikke Harry Potter, der startede den trend, det er jo sikkert startet lang tid før, at alle mulige mærkelige væsener kan være sådan magiske teachers. Men i hvert fald, det virker i hvert fald nok noget, jeg godt kunne finde på at se i hvert fald. Og nu er det jo en prequel, så jeg tror ikke, at jeg behøver at se Wizards of Oz-filmen. Men igen, jeg skal nok få taget mig sammen til at se den alligevel, fordi det er jo, jeg skulle høre, at det skulle være en klassiker. Og det skulle egentlig være meget god. Om den så holder i dag, det ved jeg jo så ikke. Men det skal jo ikke give det en chance i hvert fald. Men jeg tror det var alt for denne gang. Jeg har ikke så meget andet end at sige en tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så kan I gerne lide like. Kom til også gerne ned, hvad I synes om videoen. Og kom til også gerne, hvad I tænker om den her trailer her. Om I regner med at se film, eller venter måske på, at der kommer trailer mere, eller film udkommer til at anmelde og sige, eller hvad folk siger omkring det. I hvert fald, fortæl mig gerne en mening om det nede i kommentarfeltet. Jeg har socialt medier nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at følge mig der. Og hvis du kan lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer fra mig, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, kan du også prøve at tænke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg i hvert fald sætte meget stor pris på. Men ellers, så har du vist ikke så meget at sige tak fordi du er med, og jeg håber, at vi ses igen i næste video. Så hej hej!